Har du fundet ud af, hvad du skal have? Pikachu. Der er ikke andet end Pikachu nærmest. Så her kan I se, hvad vi kan få. Og jeg tror gerne, jeg vil have den øverste og den nedenunder den faktisk, de to tyster. Jeg skal have den der også. Og måske nummer tre også, fordi det er... Og måske den der. Og måske alle sammen. Så dyrt er det faktisk heller ikke. Siger vi til hinanden nu. Det ender med, at vi køber det hele. Jeg køber det. Hvis vi tager Visa. Det har jeg slet ikke tænkt over. Åh nej. Hvorfor har vi ikke tænkt over det? Hej og velkommen til en lidt speciel video på Spilministeriets kanal. Jeg sidder med den unge og smukke Nathalie Neufer. Oh my god. Det var lidt mærkeligt. Nå, hvad hedder det? Jeg sidder i Japan, og det gør Nathalie sjovt nok også. Vi sidder i en by, der hedder Kyoto, og det er faktisk her, Nintendo kommer fra. Og jeg tror, I ved, at jeg godt kan lide Nintendo-spil. Og helt tilfældigvis, så... Kun en smule. Helt tilfældigvis, imens vi var i Kyoto, eller mens vi var her, så åbnede der et nyt Pokémon-center. Og I tænker, Pokémon-center, det er det der i Pokémon-spillene, hvor man får healet sine Pokémon, og de bliver glade igen. Præcis. Men der findes faktisk nogen rundt omkring i Japan. Jeg tror også, der er et par i USA, hvor man kan købe helt eksklusivt og meget, meget specielt Pokémon-relateret... Ja. Merchandise. Lad os bare kalde det, hvad det er. Ja. Og der åbnede en den 16. marts her i Kyoto. Og vi stod i kø, fordi det tilfældigvis så var vi her, mens at det skete. Vi stod i kø i mange timer. I mange timer, så vi stod op på når? Ej, vi stod ikke så tidligt op. Vi stod op klokken 8, tror jeg. Klokken 8, ja. Butikken åbnede først klokken 10. Så vi tænkte, vi tager en bus klokken 9, og så er vi der lidt i 10. Det tager 40 minutter at komme ind til den der butik cirka. Yes. Yes. Stod vi der? Ja. I små 2-3 timer i kø, fordi der var 1000 mennesker. Jeg var nummer 944, tror jeg, ja, i køen. Ja, jeg er nok 45. Yes. Men der var også masser af mennesker efter os. Der har været 15, måske endda 2000 mennesker den dag, tror jeg. Der var vildt mange mennesker. Der har nok været flere igennem. Vi er nummer 944 i køen til at komme ind i Pokémon Centeret. Og vi har fået sådan en billet her, om hvad for nogle ting vi vil købe, som er... Man kun kan købe her i Kyoto sådan nogle Pokémon Center ting. Så vi skal købe en masse ting, og så skal vi have dem med hjem. Og det har de. De har sådan et køsystem, og sådan et, hvor man kun kan få én ting, tror jeg, i gangen. Fordi ellers så ville der komme en masse, som bare ville sætte tingene op på eBay. Så det, vi er ret heldige at være her lige nu. Så nu skal vi bare stå i kø med, wow, 1000 andre. Seriøst 1000 andre. Prøv lige, jeg tror, jeg bliver nødt til at filme lidt over. Prøv at sætte den op. Så det er spændende, vi laver lige updates på, hvor lang tid det her tager, for det kommer nok til at tage et godt stykke tid. Ja. Så der var en kæmpe lang kø, hvor folk stod med deres 3DS'er og spotpassede hinanden og hyggede sig. Vi tjekker også lige Street Pass, fordi der er 1000 mennesker i køen nu også med en 3DS, så det skal vi selvfølgelig også lige se. Jeg har 10 stykker. 10 stykker. Outstanding. Hvor meget har du? Jeg har kun 9. Du skal nok nå at få 10 til her. Grunden til, at der overhovedet var så mange, det skal vi nok forklare, det var, at i en meget, meget begrænset periode ved det her Pokémon Center, der kunne man købe nogle meget, meget specielle ting. Og efter det tidspunkt, eller det var over, så kan man ikke købe dem mere. Så vi vil have nogle af de ting, fordi så har vi nogle helt specielle minder. Limited edition. Limited edition Pokémon ting, så det er mega nice. Så folk stod i kø netop for at få dem. Mm-hmm. Og imens vi stod i kø, så fandt vi også ud af, at der var en japaner, der fortalte os, han var mega flink faktisk, han oversatte nogle ting. Han forklarede os, at hvis man gik ind i sit Pokémon-spil og trykkede receive gift, så fik man en... Hvad? Nej, hvad fanden fik en shiny Ho-Oh. No. Ho-Oh, sådan en legendarisk Pokémon, som også er deres sådan mærket for Kyoto's Pokémon Center. Det er, hvis du har den, har du den? Nej, den er, det er faktisk Lugia. Ja, det er den der. Ja, inden for posen. Yes, den her. It's a gift? Ja. Ja. And the receive gift. Receive gift? Yes. Yeah. And the gift be a local violet. Okay. And so it's look, so it's usually a receive. Oh, that is really cool. Yeah. Oh, I hope I it, I hope first, it. I think this is the first time it is really legal. I hope it works.
Okay. Oh, receive. It works. Du ser vi ett Pokémon. Du ser vi det där om öppning av Pokémon Center Couch. Vi är genialt. So what did it? What did it? What did? Oh, so you read it. So what did it say? Yeah. Under the bar. Oh, sorry. Enjoy staying cold. Enjoy staying cold. Something like that. Ah. Kampai in Kyoto or something like that. Okay, thank you. Oh, thank you very much. We didn't see this. Oh, that is so cool. Thank you very much. No problem. So man, for simple. I got to be there. Oh, you have more than one. Yeah. Okay, so man får en shiny hole, hvis man har Pokémon spil her. Så så den har vi fået. Jeg har to Pokémon spil med, så jeg skal lige hente det andet også. Nå, så vi stod i kø mega lang tid. Så skete der det, at det var sådan at man fik et nummer. Ja. Man fik både et nummer eller kønummer, og man fik en seddel, hvor man så kunne skrive. Der var sådan 8 forskellige items, hvor man så kunne skrive, hvor mange man ville have. Man må have op til 10 af hver. Ja, eller 10 af de der plus. Ja, de og de andre måtte man tage flere, jeg ved ikke. Nå, okay. Men det var sådan, de havde kun et begrænset antal, og hvis det var udsolgt, så var det udsolgt. Mm-hmm. Så vi skulle sætte kryds, og vi tænkte sådan, når vi er næsten nummer 1000, så kan vi vide, om tingene allerede er udsolgt. Ja. Vi er der næsten, Nathalie. Ja. Hvad har du bestilt? Drenge Pikachu. Drenge Pikachu, ja. Og 2 gange sådan et par, som er sådan en keyhanger. Ja, nej. Jeg kom til at tage alt, tror jeg. Selvfølgelig. Og så kommer vi op til kassen, og du havde nærmest et kryds for alle tingene. Ja, der var faktisk, og der var en ting, de sagde, der var udsolgt deroppe, ja. Hvor jeg var sådan, åh, den vil jeg virkelig gerne have. Ja. Det viser jeg lige bagefter. Ja. Okay, vi er næsten foran kassen. Og allerede en ting. Og Jørgen har lige tænkt sig. Ja. Der er allerede en ting, der er blevet udsolgt, som vi gerne vil have, sådan en lille pen. Så nu må vi se, om der er ting til os. Så sker der det, Jørgen køber sine ting ved kasse 1, og jeg ved kasse 4. Og jeg går med min pose og tænker, nej, nu har jeg alle mine ting. Og så mangler jeg både mit kønummer og min kvittering. Mm-hmm. Så jeg løber tilbage. Fordi... Og jeg går videre for at stå i kø til at komme op i det rigtige Pokémon Center. For det her bare var sådan en lager ting, hvor de bare gav de der billige ting. For og det der kønummer skal man bruge for at komme i køen til det rigtige Pokémon Center. Ja. Ja. Og det ville vi gerne se. Og jeg tænker bare, nu har jeg ikke mit nummer, jeg kommer igen. Så jeg løber tilbage til kassen. Og så er der bare, det tog cirka 20 minutter eller sådan noget, for dem at finde mit nummer. Og jeg blev mere og mere panisk deroppe foran, mens jeg stod i køen. Så jeg stod og var nummer 1 i køen og blev så sige, can I wait here? Ja. Fordi jeg ikke vidste, hvor du var. Og det var værre bøvl åbenbart. Der var flere manager, der kom og skulle få det der til at gå op. Og de beklagede helt vildt mange gange, fordi de havde glemt at give mig både kvittering og kønummer tilbage. De havde bare beholdt alle mine sedler, så ja. Men hvad skete der så? Det gode var så, at fordi de var så ked af, at de havde lavet en fejl, så fik jeg bare sådan en ekstra ting ned i min pose, og han gik med Jørgen og mig, han kunne se, at vi sådan hørte sammen. Hørte sammen. Jørgen stod meget panisk, sådan, jeg var nummer 1. Og så han tager også nærmest begge to. Altså en eller anden manager, der bestemmer mere end de andre. Og havde min pose i hånden og løb meget hurtigt hen til elevatoren, og sådan, vi skulle op foran alle de andre og kørte os op, og så skulle vi op foran alle de andre i køen, og så lukkede han en af de der, eller åbnede en af de der lukkede bånd op. No trespassing bånd. Og sådan lidt os ind, og så kom han med nogle klistermærker og alt muligt, og bare sådan, I'm so sorry, og bare sådan slap af. Chill, tak for hjælpen. Ja. Men det betød så, at vi kom ind foran alle de andre ind i det der Pokémon Center. Ja. Altså det rigtige Pokémon Center for alle andre. Så det var meget godt. Hvad skete der der? Jeg fik betalt, men jeg fik ingenting. Jeg fik hverken min billet sædet tilbage, eller min kvittering med. Den smed de ud. Den var ikke nede i posen, så jeg var tilbage for at få både kvittering og min billetsæde. Og det tog et kvarter, langt, 20 minutter. Ja. Ja, men så var det til gengæld sådan lidt virkelig ked af det, og nu er vi kommet foran i køen. Alle sammen i køen. Efter den der crazy tur, og jeg ved ikke, hvor lang tid vi også brugt i Pokémon Center, for det var faktisk ret fedt. Ja. Så tror jeg, vi skal vise nogle af de ting, vi kom til at købe. Mm-hmm. Og vi kom til at bruge for mange penge. Ja. Rigtig mange penge. Jeg kom til at bruge lidt mange penge i hvert fald.
Det gjorde du også. Hvad synes du om? Der var mange mennesker i hvert fald. Ja, der var sygt mange mennesker. Alt for mange mennesker. Og der var alt for varmt. Skal vi starte med den, vi har fælles en af? Ja. Okay. Så jeg venter på at gå den. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Ja. Den har ikke noget med det at gøre. Så det her, det er en speciel Pikachu. En hand Pikachu. Og den sidder på sådan en... sådan en, som vi sidder på nu. Sådan en pude. Sådan en sidepude. Og den er nemlig speciel. Den kan man kun få det her... det her. Ej, og de har også det på, vi har på. Ja, ja, ja. Det er det, der er tænkt over tingene. Overhovedet ikke. Og det første, de sagde, da vi ventede den der kø op til at kunne købe dem her, der var, havde de forskellige items i sådan nogle glasvitriner. Og det første, da vi så endelig kom op til det første af de her glasvitriner, var vi bare sådan, hvor de nuttede, og folk bare sådan, åh, kommer I? Ja, folk sagde, kommer I? Og vi sagde det, og så var folk sådan, ja. Ja. Så det fede ved, lidt nørdet ved dem her, det er den blå her, fordi det er drengen, har Lugias mærke på, så for dem, der har spillet Guld og Sølv, så ved de måske, at det er en af de legendariske Pokémons. Og det har faktisk alle mulige historier med Kyoto. Jeg tror slet ikke, du kan tage den så tæt på, desværre. Oh. Der er ikke autofokus på. Nå, jo. Ja, det skulle vi nok have sat på. Den er ellers meget fed. Ja. Så der er alt muligt med Kyoto og faktisk de Sølv og Guld versionerne af Pokémon. Alt muligt fed historie, som Nintendo har taget fra virkeligheden, og Game Freak har taget fra virkeligheden, og prøvet ned i Pokémon-spillene. Og derfor sidder han i en Lugia-trøje. Ved du, hvordan man kan se den hand på? En Pikachu? Ja, der er et eller andet... Hvordan var det? Halen eller sådan noget? Lige præcis, det er halen. Ja. Så hvis en Pikachu har en sådan firkantet hale, så er det en hand. Og det bringer mig videre til... fordi jeg købte en til. Jeg købte pige-versionen også. Så det er også en sød pige, Pikachu, der sidder også på et tæppe. Men så har Ho-Oh på som mærke på sit tøj. Og der kunne du se den der lille bøje, hule ting, der er i halen. Mm-hmm. Så det er en sød lille pige, Pikachu, som har også en anden Pokémon som broche. Jeg kan ikke huske, om den hedder Vermilion eller sådan noget. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad den hedder. Hun er også sød. Den er rigtig sød. Nå, vi skal også videre. Vi har godt nok mange ting. Vil du starte med noget, du har købt, eller skal jeg bare gå videre? Der er ikke så meget mere, jeg har købt dernede. Jeg ville egentlig have haft sådan nogle... Selv poserne er nice. Keyhangers ting, men de var udsolgt. Så jeg endte med at købe sådan nogle... nåle. Ja. Så man kan have det her på tøjet, eller på... Jeg skal have den på min rygsæk. Og jeg synes bare, de var mega, mega søde. Det er de også. Nå, jeg tror, jeg har posen her med alle de her. Det er sådan set de samme... Altså... som de store udgaver her, bare i lille format. De der specielle klistermærker, vi fik, det var forresten dem her, som ham der stormanager, som bare kom løbende med. Ja. Jeg ved ikke, om de er noget værd, men jeg tror ikke, man kunne købe dem. Nej, det tror jeg ikke. Så dem fik vi kastet i hovedet. Det var lidt sjovt. Mm. Nå, så fik jeg købt de der samme badges, tror jeg, som du, fordi de fik sagt, at de var udsolgt. Jeg har en af dem, skal jeg bruge som gave, i hvert fald, så skal jeg finde ud af, hvad jeg gør med de andre. Om jeg også skal dem, hvad? Skal den have dem på nogle af mine ting. Og så købte jeg den her, og den synes jeg, vi skal åbne her. Jeg tror, det er et spil kort. Det håber jeg. Men jeg er ikke sikker. Og det er også en limited edition. Jeg håber, at Pikachu er på spilkortene. Skal vi prøve at skynde os at åbne her? Ja. Det her med at holde øje med tiden, det er aldrig godt. Jeg ved ikke, hvor jeg åbner her. Natalie hjælper. Hvis jeg kan. Jeg synes ikke, det ser ud som om, at det er... Jeg tror, det er det, jeg havde i min personlige pose i hvert fald. Der bliver den givet gas. Husk, det er sådan noget limited. Ja, men nu åbner vi den jo alligevel, så er den ikke noget værd. Okay, tak. Hvis du ødelægger den, så er den i hvert fald intet værd. Nå, kan man åbne den her? Skal man have den ud af det her først? Ja, eller er det en del af det? Ej, ha. Ej, jeg har ikke lyst til at ødelægge den. Okay, man skal have den ud af det her. Aha! Og den er sød. Det er mega meget spillekort. Det er altid kort. Og der står Nintendo bagpå. Ej, hvor er det fint. Ej, så er de pengene værd. Det skal også siges, at selvom de her ting, vi har givet mange penge for det, så har det ikke været... Altså, tingene var ikke så dyre hver for sig. Så alle kortbagsene ser sådan her ud.
Skal vi se, om der er nogen af dem, der ser helt specielt ud? Nej, det er egentlig sådan meget standard. Det er bare nej. Nej, jokerne ser sådan ret søde ud. Nej, det er damen. Ja, dronningen. Ej, de er mega søde. Jeg lover lige at filme det her tæt på bagefter. Ej, det er mega godt. Det var godt, du købte dem. Ja. Jeg kommer aldrig nogensinde til at spille med dem. Men de er søde. Og så er jokeren. Ja, ej, det er en god idé. Ej, sejt. Så jokerne. Der er der en Pikachu klædt ud som Ho, og en Pikachu klædt ud som Lugia. Ja, det er fint. Og med to Master Balls rundt om halsen. Nå, Natalie. Så skal vi videre til vores fælles indkøbspose. Og det er en kære, helt anden sag. Der er mange ting i. Skal jeg starte med det første her, selvfølgelig en silikonet bageform med Pikachu. Mhm, of course. Kawaii! Så vi kan lave sådan nogle små vafler, pandekager, whatever, i den her form. Den er selvfølgelig cool. Så har du købt? Jeg har købt en new Nintendo 3DS XL cover ting. De er umulige at finde, synes jeg, i Vesten, fordi der ikke er nogen covers nærmest til dem. Og det er sjovt, de kalder den Nintendo 3DS LL. Så jeg var lidt bange for, om det var det rigtige, men det er det. Og den kan man også kun få i Pokémon-centerne. Den er dog ikke limited. De ting, vi pakker op nu, kan man mere eller mindre få hele tiden. Ja. Så er jeg glad for. Den glæder mig til at åbne. Så har vi her lidt og stil. Det kan jeg ikke engang huske, hvad det er. Det er en swing charm. Jeg kan ikke engang huske, at jeg købte den her. Det er til mobilen. Jeg tror bare, vi kastede den ned. Det er til mobilen, så kan man sætte den her på mobilen. Og jeg har og så også købt en. Ja, en hale, og jeg har købt en sød Pikachu. Ja. Halen er altså også nice. Ja. Virkelig nice. Den skal på min mobil med det samme. Så har du også... Det er fedt, jeg ikke kan huske, hvad vi købte. Køb den her? Nej, købte jeg også den. Ja. Den kunne jeg ikke huske, at købe. Det er en Eevee, hvor der står Kyoto på. Jeg elsker, du ikke kan huske, hvad du har købt. Jeg var sagt, ja. Bare ned med det. Den her, det er en af mine favoritter. Det er simpelthen bare småkager, men i en mega sød Pikachu-dåse. Mm-hmm. Og der står de og laver småkagerne og spiser dem. Den er sød. Ja, den er så. Hvad er det her? Det er pakket ekstra ind. Nå, det er vores badges. Endnu ja, det er sådan nogle ekstra... Ja, det er bare sådan nogle gratis. Nej, dem der er gratis. De her, de er ikke gratis. Ja, det ved jeg godt. Det er sådan nogle her. Ja, dem fik vi. Hvorfor fik vi dem? Det ved jeg ikke. Dem fik man vist bare, tror jeg, hvis man købte for et eller andet beløb, så fik man sådan en. Ja, sådan en gratis ting. Ja. Og så står Made in China bagpå, det er ret kedeligt. Flere af de her badges, eller de her ting, man hænger på. Det var dem, de egentlig sagde, der var udsolgt nedenunder. Ja, de var udsolgt, men det var de så ikke alligevel. Ja, man kunne godt få dem ovenpå. Ovenpå, yes. Og der er den her Pikachu med paraplyen, skulle vi næsten have købt. Det er også en plus, sådan en plus en, mm-hmm. hvor Pikachu går med en paraply. Men den kan man købe altid i Pokémon Center i Kyoto, det er ikke en limited. Så købte vi en Hanuta. Ej, det er ikke Hanuta. Det er bare der er en ikke nogen, der ved, chokolade. Hvad Hanuta er i Danmark. Ja, okay. Det er en vaffel med chokolade. Sønderjyderne ved godt, hvad en Hanuta er. Det er en knoppers. En fattigmands knoppers. Nej, det er så ej. Jo, det er. En kedelig knoppers. Shit. Og hvis I vil se os spise mere japansk slik, så har vi en anden video. Ja, hvor vi spiser slik fra Japan, mm-hmm. med helt meget grøn te. Den der skal vi også smage på tidspunkt. Og mere slik. Jeg aner ikke, hvad det er. Det er sådan, jeg tror, det er bare sådan noget mawam-agtigt. Mawam. Hov, kort. Nå, det er igen sådan en... Nå, det var den, Jørgen skal have på. Ej, den skulle du næsten tage på. Ja. Hvis du tør. Du tør ikke at pakke den op. Jeg tør ikke at pakke den op. Den her, den sagde de i køen var udsolgt, og jeg har faktisk glædet mig til at købe den. Det er Pikachu med Ho-Oh, og det er ligesom deres statue ude foran butikken, og Ho-Oh er deres sådan, maskot. Mm-hmm. Så den sagde de meget hurtigt var udsolgt, da vi stod i den store lange kø, men det var den ikke alligevel. Så jeg har den. Og kort? Ja, og Pokémon kort, de var ret billige, kostede 150 yen, som er sådan lidt under 10 kroner, eller måske 10 kroner. Noget den sig. Jeg tænker, jeg vil åbne dem. Der er fem i, mens du finder noget mere. Ja, det er det også det sidste. Det er sådan en, jeg har købt. Det er en nøgleskjuler med lys. Nøgleskjuler med lys? Ja, og jeg synes bare, den ville se sød ud på mit nøglebund.
med sådan en. Se der. Og så kan man altid se, fordi vi har ikke noget lys op foran der ved vores indgang. Seriøst, det er gode, der. Se. Ja, så det er den sidste ting. Og så fik vi, fordi Jørgen var så fræk at spørge. Ja. Hov, nej, vi har en mere. What? Den her. Åh, den kan, ja, det er rigtigt, den kan jeg ikke huske. Som man kan klistre, ja, på væggen, sjovt nok. Over stikkontakter, eller hvad man har lyst til. Og det, han er ved at falde ned, så den skal vi finde et eller andet sted til, hvor han skal hænge. Ja, og Pokémon-kortene, eller skal vi køre dem der? Det var dem, du, ja, det var dem, jeg var fræk at spørge efter. I op ved kassen. Det er åbenbart også nogle limited, eller ikke limited, men nogle svære til det nye Pokémon Center. Ja, jeg aner ikke, om det var hemmeligt eller sjældent eller noget, men jeg synes, vi skulle have dem, når de nu var der. De er også søde. Det er de. Så er der Pokémon-kort. Jeg har fået en Star U på japansk. Jeg har fået en... Jeg ved ikke, hvad det er for en Pokémon. Jeg har ikke set. Så har jeg fået en Star Mii også. Og jeg har... What? Er det ny? Nej. Wow, jeg tror, jeg var lidt heldig. Igen er jeg heldig med Pokémon-kort. Jeg har fået en Mega Evolution Mewtwo. Den Psychic version. Det tror jeg var ret heldigt, faktisk. Nå. Og så har jeg fået en anden trainer-kort. Og ting og sager. Yes! Det tror jeg var det. Ja. Vi har købt alt for mange ting. Nu skal vi lege med det. Jeg skal pakke den her op og proppe min 3DS i. Ja. Hmm. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var sjovt og morsomt at se vores, alle vores mange, mange køb. I må lige skrive, hvis der er noget af det her, I vil købe. Ja, hvad for en vil I købe? Hvad er, det, er det din yndlings? Ja, ellers ville jeg ikke have købt den. Altså, den er mega sød. Det er den også. Ja. Husk at besøge et Pokémon Center, hvis I får muligheden, fordi så kan det være, at I kan få nogle sjældne ting med hjem og blære jer over for alle jeres venner. Mm-hmm. Det har vi tænkt os at gøre. Og husk at like og subscribe og alt det der snask. Vi ses en gang i fremtiden. Okay. Hej. Jeg er rigtig god til at gøre de her afslutninger meget, meget mærkelige. Og husk at tjekke Natalies kanal ud. Ja. Hej hej. Hej. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner. For helvede, Jørgen. Stop. Stop. Jørgen. Stop! Det kommer med i videoen, det der. Nej, det gør jeg ikke.